trafikken i den her video er venligst stillet til rådighed af elsikkerhed.dk. Hej og velkommen til. Den her lille video, den skal handle om beskyttende potentialudligning og supplerende beskyttende potentialudligning. Installationsbestemmelserne foreskriver, at i enhver bygning, der skal indgående metalliske dele, der kan indføre et fremmed potentiale, typisk jordpotentialet, forbindes til hovedjordklemmen ved hjælp af ledere til beskyttende potentialudligning. Og det kan være metalliske rørsystemer til forsyning af bygningen, sådan noget som vand, gas, fjernvarme, det kan også for den sags skyld være ventilationssystemer, fremmedledende dele eller metallisk armering i betonkonstruktionen. Jeg tænker her på armering i fundamentet eller det rivenet, der typisk lægges ud i fundamentet. I så falder sig frem at det er i eller under jordniveau med mindre at man ved en risikovurdering eller ved måling kan øh, hvad hedder det bekræfte at der ikke kan indføres et fremmed potentiale. Det skal gøres for at hele bygningen får samme potentiale. Jeg skal lige tilføje, at når man så forbinder de her metalliske dele til den beskyttende potentialudligning, så skal det ske så tæt på det sted, hvor de her metalliske dele kommer ind i bygningen. Det er altså utrolig vigtigt. Prøv lige at se den her grafik. Det skulle gerne give et rimeligt godt overblik over, hvad der faktisk tænkes på i bestemmelserne. Det siger næsten sig selv, at fagkombinationen grøn -gul skal anvendes til ledere for beskyttende potentialudligning, akkurat ligesom vores beskyttelsesledere. Og med hensyn til tværsnitsarealet af disse ledere, jamen så foreskriver bestemmelserne, at de skal være mindst lige med halvdelen af den største beskyttelsesleder i installationen, hvor til de hører, dog skal de af mekaniske årsager være mindst 6 kvadrat, og der er ikke krav om, at de er større end 25 kvadrat. Husk for øvrigt, at jordlederen, der forbinder vores jordspyd til hovedjordklemmen, i dag også skal være 6 kvadrat, hvis det er kabel, og selvfølgelig skal farvekombinationen grøn-gul også benyttes her. I områder med bad og bruser, der skal udføres supplerende beskyttende potentialudligning, hvilket indebærer, at udsatte ledende dele, fremmede ledende dele, der er tilgængelige, samt øh, armeringsjern, altså rivnettet i gulvet, skal forbindes til beskyttelseslederen i installationen i det pågældende rum. Prøv lige en gang at se den her grafik. Det er faktisk et rigtig fint eksempel på, hvordan supplerende beskyttende potentialudligning kan udføres i et område med baderbruser. bruser. Det siger selvfølgelig sig selv, at de der udligningsforbindelser skal udføres i farvekombinationen grøn-gul, og de separat fremførte udligningsforbindelser skal udføres i en 2,5 kvadrat. Og det der især er værd at bemærke på den her grafik, det er at rive nettet i gulvet, jamen det er forbundet til både beskyttelseslederen i øh, gruppen til belysning og til beskyttelseslederen til forsyning af bruskanstanden. Det er nemlig et øh, krav i bestemmelserne i dag, at hvis der fremføres flere grupper til et område med bad og bruser, jamen så skal rive nettet i gulvet udlignes til beskyttelseslederen i øh, alle grupperne. Det er selvfølgelig for, at alt derude i det badeværelse får samme potentiale. Jeps, jeg tror, var det ikke det? Jo, lad os øh, lave et hurtigt klip, og så afslutte den her video på fornuftig vis. Lige en sidste kommentar, inden vi lukker og slukker videoen. I områder med bad og bruser, der skal rive nettet i gulvet være omfattende af supplerende beskyttende potentialudligning. Også selvom rive i hele huset allerede er forbundet til hovedjordklemmen via beskyttende potentialudligning. Det er bare sådan, det er. Okay, godt. Jamen så er der vist ikke ret meget andet tilbage at sige, end uh, du skal have tusind tak, fordi du har valgt at se den her bitte video. Kan du have det godt derude? Hej, hej!